Jeg sidder i et internationalt netværk, en international bestyrelse for Interflora Worldwide, for at udvikle et 92-årigt succesfuldt brand på et nationalt og på et internationalt plan. Konkret kan man sige, at i dag er Interflora meget mere andet end blomster. Blomster er og vil altid være vores kerneprodukt. Vi har i dag for eksempel som det eneste land i Interflora, og i de 140 lande, vi repræsenterer, har vi i dag vores egen dansk produceret udviklet gin. Vi har en premium ølserie, og jeg skal være den sidste til at sætte begrænsninger for, hvad der kan lade sig gøre. Jeg tror, historien har vist også inden for forretningsverdenen, at stort set alt er muligt. Det interesserer mig utrolig meget og motiverer mig fantastisk meget at se, hvordan man gør i andre lande, i andre virksomheder og i andre kulturer for den sags skyld. Lige om 3 uger tager jeg til USA. Jeg skal besøge Google, jeg skal besøge LinkedIn, Twitter, Stanford, så der er masser, skal vi sige, anderledes, men også beslægtede industrier, hvorfra du sagtens skal hente noget inspiration. Eksempel en ting, som jo optager os alle, der handler online, at fjerne friktionen, altså gøre det så smertefrit, så nemt og så hurtigt at gå ind i en butik online og gå ud af en butik og faktisk få opfyldt dine behov, blive inspireret og lagt dine penge købt og bestilt en levering. Altså hele den her friktion gør den rejse så kort og inspirerende som muligt. Der synes jeg, der er klasse eksempler på for udlandet, hvor dygtig man kan gøre det, og der kan vi bestemt lære noget. Både hos Interflora i Danmark, men så sandelig også generelt i dansk erhvervsliv. Når jeg rejser, og det er jo så primært på forretningsrejser, så rejser jeg altid i habit. Men jeg synes, det er vigtigt, at der er respekt omkring min ledelsesstil, lige så vel som det er min personlige stil. Jeg er et professionelt menneske, og det vil jeg også godt signalere gennem min påklædning. Gennem min påklædning, der vil jeg gerne vise handlekraft, jeg vil gerne vise mod og dynamik og en vis form for troværdighed. Det synes jeg er ret afgørende, det job, jeg har med at gøre. Jamen altså på min rejser rundt i store byer, når jeg er i Italien, hvor jeg kommer meget ofte, kører i Omo og kører nogle af de herremagasiner, de har der. I England er det typisk ofte enten Mr. Porter eller Gentleman's Quality. Min absolut favoritsted at handle, det er nok Milano. Der er en puls, og der er en særlig stil. Man tør noget. Man tør både det klassiske, men tør også det moderne. Jeg går efter kvalitet og en personlig stil, og den finder du oftest i de store modebyer.